Jebe mi matere. Pa šta hoće mi kurac ekstazi? Ne mi dog. Ilen va ekstazi, igen dog. Kan du ikke bare sælge det? Du kan få mellem 15 og 20 kroner for sådan en pille. Okay, it's a deal. Milo, du sørger for, at vi får vores penge klokken 11, så kan du nå det? Prøv at høre, du er ved at blive gammel. Hvis du skal overleve, så bliver du nødt til at satse på en ny generation. Kongen af København. Kong of Copenhagen. Kender du noget til ecstasy? Jeg har en problem. Kakke problemet. Kong of Copenhagen. Målen ikke har ikke bare det nok i gang. Hvad har du tænkt dig med den poster? Det er ikke vores problem, at du ikke har penge. Hvor bliv min ecstasy her? Hvorfor jeg det for at rade novo, znači 140. Så zapune mu sauna, og der er nogen ting, som jeg så zapune. Prøv at høre, Milo, vi hjælper dig, og du hjælper os. Og det her, det er kun begyndelsen. Look here, look. You're making fucking big kid. Hold det. Dobro, Milo, jebote, koliko ima? Ti si rekao jedan.